I dag skal vi prøve at have lavet nogle rigtig lækre vafler. Når det er sådan, at man bruger mange æggehvider, så har man jo også mange æggeblommer til overs. Og dem bruger jeg så til de her vafler. Og jeg kommer noget proteinpulver i og noget bagepulver. Og jeg putter en lille smule neutral olivenolie i. Man kunne også putte smeltet smør i. Og det kommer jeg så til at gøre næste gang, jeg laver dem her. Smagen var fin nok i dem, men de var en anelse tørre i det. Og man kan se, at det bliver sådan en rimelig tyk masse. Og det hjælper, hvis man putter lidt smeltet smør i, og måske også lidt piskefløde. Det her det er første gang, jeg prøver dem, så derfor så følger jeg bare sådan opskriften sådan nogenlunde, og så prøver jeg at bage dem i mit vaffeljern. Og netop fordi, at det er så tyk en masse, så prøver jeg også at glatte det lidt ud, for at de sådan fylder det meste af vaflen, og sådan, så jeg nogenlunde ved, hvor meget der skal på, også sådan, så det ikke flyder for meget ved siden af, fordi det kan nemt ske i de her vaflejern. Men det lykkedes faktisk helt godt. Tit når man laver ketovafler, så bruger man jo også bare hele æg, og det vil sige, der er også æggehvide i. Og der synes jeg, de har sådan en tendens til at falde helt sammen, når det er sådan, de køler af. Men de her med æggeblommen, de holder faktisk deres façon og ligner rigtig meget rigtige vafler, som er bagt med hvedemel og sukker osv. Så det synes jeg var rigtig dejligt at se. Man kan jo variere sit proteinpulver og sin smag, og afhængig af, om man har lyst til også at have mere sødemiddel i, end der lige er i proteinpulveret. Anden gang jeg lavede dem her, så puttede jeg et par enkelte dråber af noget sødemiddel i, bare for at give dem en anelse mere smag. Men ellers så ser de som sagt rigtig fine ud, og lidt senere skal vi prøve dem med noget is på. Og som man kan se her, så har de en rigtig fin konsistens, og de er faste i det, og alligevel så er de luftige indeni, og de holder deres façon. Det er ikke sådan, at de klasker sammen og bliver sådan noget kedeligt slatten noget. Og nu skal vi til at lave den her is. Den sidste video, der udkom, det var også, hvor jeg lavede isen her, men der viste jeg ikke opskriften på vaflerne. Så den kommer med i den her video. Og jeg starter med at tage to hele æg og slå dem ud i min rørskål. Så tager jeg noget allulose, som er noget sødemiddel. Cirka 1,5 dl bruger jeg, og så pisker jeg det bare lige sådan et minut eller to, og det kan også bare gøres med en håndpisker, hvis man har det. Og det er det her sødemiddel, jeg bruger, allulose, og det er bestilt hjem fra USA igennem noget, der hedder iHerb. Jeg skal nok lige se, om jeg kan linke det ned i beskrivelsen til videoen. Jeg gav cirka 90 kroner per pose, og det var inklusiv 12 osv., og der var gratis forsendelse. Så det er ikke specielt meget dyrere end at købe sukrin herhjemme. Og herefter så skal der 5 dl mælk eller fløde i. Og jeg kommer 4 dl fløde og så lige en enkelt dl mælk, fordi det var lige det, jeg havde. Og så pisker jeg det bare lige en gang igen, efter jeg kom en lille smule vanilje i. Og det kunne også være vaniljepulver eller noget fra en vaniljestang. Og det skal ikke piskes sådan specielt meget. Det er ikke sådan, at det skal op og skumme eller noget. Altså det er bare lige et par sekunder lige for at røre rundt i det. Og så kommer det ud i min ismaskine bagefter. Så som man kan se, så er det stadig meget flydende. Det er ikke flødeskum eller noget. Og jeg hælder det bare ned i min ismaskine. Og det er sådan en, der har sin egen kompressor, så den køler det samtidig med, at den rører i det. Så det er rigtig smart på den her måde. Og jeg skal bare lige have låget på og sætte den i stikkontakten, og så starter jeg den op. Og det plejer at tage mellem en halv time og 3 kvarter, cirka på sådan en portion her. Så jeg plejer bare lige at sætte den sådan til lidt mere end den tid, og så holder jeg lige øje med det. Man kan sådan begynde at høre, når den er ved at blive fast i det. Og displayet, det ser sådan her ud. Man kan se, der er 18 grader i den nu, og jeg satte den til 50 minutter. Og så rører den ellers bare lige så stille rundt her.
Og nu er der gået et kvarters tid, og nu er temperaturen nede på minus 21 grader. Og man kan allerede se, at det begynder at blive lidt tykt i det. Det går rimelig hurtigt. Og nu er der gået noget mere tid. Og man kan også se, at det bliver endnu tykkere, og det kører lidt langsommere nu. Og så skal jeg tage den ud, og jeg hælder bare isen ned i en boks, og så sætter jeg den i fryseren om lidt. Og selvom det egentlig bare er en rimelig lille portion, så føler jeg det sådan helt vokset op her. Og man kan virkelig se, hvor lækker og cremet isen er. Man kunne selvfølgelig bare spise den med det samme, hvis man ville. Men jeg sætter et låg på, og så kommer den i fryseren indtil i morgen. Og så skal vi prøve at se, hvordan den så arter sig. Og det her, det er så den næste dag. Jeg har lige taget den ud af fryseren for et par sekunder siden. Fordi vi skal prøve at se, hvordan konsistensen den er. Om den er blevet hård, eller om den stadigvæk er blød. Så jeg tager bare den her iskugle ting, og der kan man bare se, hvor blød isen den er. Den er altså lige kommet ud af fryseren, og alligevel så kan jeg lave kugler af den. Og grunden til, at det er lidt specielt, det er, at det er normalt sukker i isen, der holder den blød. Så man kan sagtens røre en rigtig blød is, og den er blød at spise med det samme. Men når man så har haft den i fryseren, så bliver den stenhård, og det viser jeg lige et eksempel på bagefter. Men det er på grund af allulosen, at det holder sig på den her måde, fordi det er en form for sukker uden egentlig at være sukker. Så derfor så opfører det sig anderledes. Og jeg har sådan en sukkerfri karamelsovs, som jeg lige kommer lidt af ovenpå. Og prøv at se, hvor lækker og blød den her is den er. Det er altså efter et helt døgn i fryseren, så den er dybfrossen. Men den smager bare rigtig godt. Og den passer rigtig godt sammen med de her vafler. Jeg synes, det er en rigtig lækker bund at have under, sådan, så det ikke kun er is, man får. Men der også er sådan lidt noget andet. Og nu vil jeg lige prøve at lave et lille eksperiment her. Det her det var en is, jeg lavede for noget tid siden, hvor jeg har brugt sukrin til, i stedet for allulose, for det havde jeg ikke dengang. Og den er lige kommet ud af fryseren, og prøv at se, hvor hård den er. Den er bare stenhård, og den brækker sådan helt fra hinanden. Man kan slet ikke sådan skære i den på nogen måde. Altså, det bliver bare sådan noget mærkeligt smulderværk. Og hvis du gerne vil se resten af videoen, hvor jeg laver lidt eksperimenter med, hvor lang tid det tager, inden den her is den bliver blød, så skal du se med i den video, jeg lavede lige inden den her, hvor jeg bare har isvideoen. Og jeg laver lige et link til den her oppe i hjørnet. Tak fordi du kiggede med, og husk at abonnere på kanalen, så du altid kan få at vide, når der kommer en ny video. Og du må også rigtig gerne følge med ind på Instagram på Vesters Farm Life. Hej hej!